mørkt. Altså, der er ikke nogen andre, som har set så meget lort og menneskeligt fordærv som dig. Karl, jeg synes, vi skal kigge på den her. Det sagde en om William Stark, ham den pædofil, der forsvandt. De har fanget en romerdreng i et tog, der havde Starks pas på sig. Ham her, han har været forsvundet i 4 år. Jeg forsøger faktisk at hjælpe dig, din lille lort. Kig på mig. Karl, stille og roligt. Han forstår sgu udmærket, hvad vi siger. Stark, god karriere hos svømmetræner. En dag kommer der en mand ind på station Ballerhøj. Han fortæller, at Stark har voldtaget hans datter. Stop! Nu fac že tot intui klub neposere. Inak zabiju tebe i jeg. Det startede med, at han ville have, at jeg skulle blive lidt længere efter træningen. Han ville have, at jeg skulle tage mit tøj af. Altså, han tilbage. Faren har modtaget nogle underlige, ret høje beløb kort tid efter, at han har anmeldt den voldtægt. Det er politiet! Assad. Stark skulle undersøge penge, der forsvandt fra forskellige nødhjælpsprojekter. Jeg har kun mødt Stark få gange. Synes, det er prisværdigt stadig leder efter. Korruption, ministeriet, det polisen. Altså Stark, hvor spår dem? Vi har ham. Du har ikke en skid. Assad! Hey! Bliv der! Det var aldrig meningen, at det skulle komme til det her. Kom nu ind derfra, så taler vi om det. Vi kommer til bunds i det her. Og når vi gør det, så er det færdigt. Så er vi helt færdige. I er jo vanvittige. Ja, det er så ikke første gang, vi hører det. Hvad hedder du?